Hej. Jeg vil gerne lave en lille chanting for jer her i dag. Og den står i beskrivelsen derinde i gruppen. Og jeg kunne bare godt lige tænke mig lige at vise jer den her fantastiske, flotte blå himmel. Det er jo ikke sikkert, at den er sådan, når den dag du kommer til at høre det. Men jeg synes i hvert fald, det er rigtig fantastisk, at vi har sådan et vejr lige for tiden. Prana Apana Shushma Hari. Det er en chanting, som handler om solens prana, livsenergien, og at du egentlig tager den ind. Og Apana, det er månens energi, og så du Shushma, der forener du det maskuline og det feminine i dig, i din rygsøjle, i din kanal. Og Hari, det handler meget om at slippe og lade, hvad kan man sige, noget glide op langs rygsøjlen og åbne opad til. Det er også derfor rigtig meget yoga, det er den der solhilsen, hvor vi åbner op og lukker i, så der er balance imellem åbenheden og lukketheden, indadvendtheden, udadvendtheden. Og jeg vil sætte den her op, så du bare kan chante med, og du kan chante så længe, som det nu synes, det er rart. Så Prana Apana Shushma Hari Hariha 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 Hari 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 Prana Apana Shushma Hari Hariha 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 Hari
Shushma Hari, Hariha, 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 Hari. Prana Apana, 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 Shushma Hari, Hariha, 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 Hari. Og så sidder du blot et øjeblik og er stille. Få fornemmelsen af, at fra venstre side af rygsøjlen, din Aida, det vil sige din feminine energi, spiral, den glider fra venstre side nede ved haleben og glider sådan en spiral op langs din rygsøjle, op til ved toppen af din rygsøjle. Og din højre side, din pingala, den går fra højre side og glider som en spiral op langs rygsøjlen.
og slutter over til din venstre side. Og når de to spiraler, de ligesom er forenet, det er den her maskuline og feminine energi, der får dig til at være mere lodret, så at sige hvilende i dig. Det er den her Sushumna-energi, der gør dig grounded, så du har masser af kontakt ned i jorden, og kan tage jordens energi op i din krop, så du er energisk og grounded i dig, kan mærke din krop, kan mærke, når du er træt, når du er sulten, og når du har brug for sociale kontakter, eller når du har brug for at være alene. Men det er også den del af dig, der ved, hvad du vil, og hvor du er på vej hen. Det er den, der hviler i dig. Og så er det denne her, når du løfter dig op via de her chakraer op langs rygsøjlen, at der er noget, der kan åbne op ved toppen af hovedet. Så det ligesom bliver sådan nærmest sådan springvand op ovenover hovedet, der gør, at din energi bevares hjemme i dig selv. Så lige hvor meget andre de spræller eller larmer, så bliver du hjemme i dig selv. Og også når dit sind eller din krop, den spræller eller larmer, at du så kan berolige den. Men også det, at der er noget, der er større end dig. Der er en natur omkring dig. Der er en himmel, der er en sol, der er stjerner, der er måne, der er planeter. Der er noget, der er større end dig, og du så egentlig kan trække på den energi, der er større end dig, og lade den hele tiden hælde ned i dig, så at sige. Så du ligesom er åben for oven og for neden, og du kan tage imod alt det, der er større end dig, ned i din krop, og alt det, der er større end dig fra jordforbindelsen, fra nedenad og op i din krop, så du hele tiden kan bevare det i din fysiske krop i fast form. Og undervejs, når man sådan chanter, der handler det meget om det at bevare sit fokus, om at gentage noget om igen, ligesom rytmer, som når du børster tænder, som når du har den samme rytme i noget af din hverdag. Der er nogle af de bestemte ting, du kan lide at spise, nogle af de bestemte mennesker, du kan lide at være sammen med, og nogle af de bestemte ting, du gør hver dag. Altså noget, der ligesom tjener noget, der er rart for dig at gøre, og dine vaner. Og så er der selvfølgelig nogle vaner, der er rare, nogle, der er mindre rare. Men det, at et mantra er en meditationsform, som kan fastholde dig. Fordi nogen kan have svære ved at sidde helt stille, og bare sidde, uden at man ligesom foretager sig noget. Så det, at du chanter, altså synger, det gør, at du bliver fastholdt, så du måske kan slippe, hvis dine tanker de ryger et eller andet sted hen. Og det er helt normalt, det skal de så at sige gøre. Men jo mere, at du kan lige opdage det, og så vende tilbage til din chanting eller til din meditation, jo bedre. Så nogle gange det at bare sidde og være, er for nogen en meditation, og der findes jo masser af andre metoder at vende hjem i sig selv på. Så det her, det er udelukkende en mulighed. Jeg kan godt lide at tage det sådan et vist stykke tid, indtil at jeg ligesom mærker, når nu er det ligesom kommet ro på krop og sind, og så er det nok. Og så det var egentlig det, jeg havde lyst til at dele med dig lige nu. Der kommer selvfølgelig masser mere, og jeg beklager, at lyden til den her blide yoga, den var ikke særlig god, og jeg skal nok forsøge at være lidt tættere på min telefon, fordi jeg kan ikke have det her stik i, som jeg har her nu, når jeg bevæger mig rundt, så falder det af. Så jeg skal nok være i et mere lukket rum. Det ville ellers bare have været dejligt at kunne være udenfor, så jeg vil prøve at se, hvad jeg kan lave udenfor indtil videre. Men som sagt, det er en opstartsfase, det her, og så jeg håber, at du er rummelig over for det, der end er. Så ja, kan du have det rigtig godt, og vi ses bare lige pludselig. Hej hej.